Hvis man for eksempel sidder dybt ulykkelig over et brud for to måneder siden og tænker, nu burde du også være kommet videre og været grædt færdig over det, men stadigvæk sidder og græder, men så er det til synlig andet stadig mere, der skal ud. Her i Kærlighedsværkstedet behandler vi jo nogle af de emner, der kan være lidt svære, men som også giver udfordringer i parforholdene, og måske også gør det sådan lidt sværere at finde en kæreste, hvis man er single. Det er Lisa Laurie, der er seksolog og parterapeut, der har gode tips og tricks til, hvordan vi kan få det bedre med os selv og vores bedre halvdel. Og i dag er emnet jo selvværd, og øh, vi snakkede om før, at der er jo mange, der går rundt med sådan en, en ret kedelig dialog med sig selv og måske ikke taler så pænt til sig selv. Hvad kan man gøre for at, at ændre på det? Ja, og tak fordi du siger bedre selvværd eller bedre halvdel, for det er en del af det. At sproget betyder noget. Der er mange ting, som vi siger ubevidst, men hvis jeg har en bedre halvdel, så gør det mig til den dårlige halvdel. Så er der også noget med øh, altså en, at være opmærksom på, hvad er det egentlig, vi går og Siger. Og noget andet er også at tage os selv alvorligt. Hvis man for eksempel sidder dybt lykkelig over et brud for to måneder siden og tænker, nu burde du også være kommet videre og været grædt færdig over det, men stadigvæk sidder og græder, men så er det til der er stadig mere, der skal ud. Så der er noget med at tage os selv alvorligt. Og en af de ting, som selvværet virkelig øges af, det er ved altså en klar grænsesætning, hvor vi er hvor vi siger, vi holder op med at sige ja til de ting, vi ikke har lyst til. Og en, og siger, altså, folk de kan regne med os, og vi kan regne med os selv. Så det vil jeg sige, at det handler om at, at, at være sådan, altså tro mod sig selv, og ikke, og ikke gøre noget, som man inderst ved, det er man ikke til. Det, det er ikke ens øh, oplevelse af, sådan skal det være. Ja, lige nøjagtigt. Altså, bliver jeg lykkelig, og det her kunne være et rigtig godt eksempel. Gør det mig lykkelig. Og som altid, så er vi jo også klar med sådan lidt, lidt tips og golden nuggets, altså guldkorn til, hvordan kommer man det her i møde med måske ikke at have en så pæn dialog med sig selv, men måske ikke at tale så pænt øh, til sig selv og dermed altså heller ikke have det største selvværd. Det er lige om lidt. Vi er i gang med kærlighedsværkstedet. Det er seksolog og parterapeut Lisa Laurie, der guider vej. Og i dag er det selvværd, der er på liften og skal ses efter i sømne. Vi taler lidt om det her med den indre dialog. Det her med at være tro mod sig selv og være opmærksom på, hvad det egentlig er, man overgår. Nu er vi kommet til The Golden Nugget, altså guldkornet. Den her mere eller mindre one-liner, man kan tage med hjem Tænker over, og måske købet dele med andre, til hvordan man sørger for at passe på sig selv og få et bedre selvværd. Ja, og Til Swan, som jo er forfatter, hun, det, hende, det er hende, som gerne krediterer, det ikke mine ord, men jeg bruger den bare tit selv, hvis jeg er i et dilemma omkring et eller andet. Og det, hun siger, det er, hvad vil en person gøre, der virkelig elsker sig selv lige nu? Fordi så er svaret altid indlysende. Og hvis man går derfra, hvis man går fra et kærligt sted, så vil det altid være for dit højeste bedste. Og så altså guldkundene fra Lisa Laurie. Vi er tilbage næste gang med en ny udgave her af Kærlighedsværkstedet. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.